Så! Velkommen til den her video. Det er en server, en rigtig god server, og der er selvfølgelig IP-beskrivelse. Beskrivelse. Ja, men prøv at vise owneren. Sorry for det der. Prøv at vise owneren, Mads. Ja, okay. Og hjælper admin. Så kan jeg lige få... Jeg siger Skalløs, det er øverste owner. Du læser navnet op. Med er William HK 626, admin Ninja Nick Mitchestrup, som faktisk er pretty nu. Rest Gaming, Alex Matt, der er den første også. og Maflav. Og Mads, vi var nødt til reglerne. Han var der også... Ja, Mathias Skalløs. Ja, han var også online. Lol, der er en, der Og så hedder han er der altså shop og... shop-ting. Der er masser af ting. Jeg kan lige kigge, hvor mange penge jeg har. Jeg har... Hvor mange der er med? 80. Kigger lige hurtigt mine frames. 29 frames, ja, det er fint. Men det er noget, du køber. Det ser ikke særlig af det. Det er også, det er ret billigt egentlig herinde. Hallo, Mads, prøv at give mig dine penge, så kan jeg lige købe en German til. Jeg kigger lige, hvor mange money jeg har. Jeg har 0. Har du 0? Ja. Jeg starter med 80. Kom. Ja, vi går op nu. Og vi skal i gang med bygge faction. Faction. Og vi stopper klokken 10 over 11. Ja. Og nej, det var morgen. Bare ja, det er morgen. Men undskyld for de små lag-ting, men altså. Så kom vi lige op på 60 fps, så det er fint. Det er nok på grund af, at vi var i det der spawn derovre. Eller 58 fps, det er fint. Jeg laver lige faction. Det er fint. Her, nej, sgu da. Nej, jeg claimer ikke nu. Okay. Hun claim 2000 meter væk fra faction, ja. That's nice. Description på faction, det er dansk, så nice. I kan lige læse det her nede, så kan I også lige gøre det. Det der info der. Og der står et crafting table. Ja, jeg har en båd. Man starter med en båd. Det ved jeg godt. Jeg tager lige det der crafting table. Nå, det kan jeg jo bare ikke. Nå, vi er ikke i... Eller jeg er i whiteness. Der er jo... Ej, jeg skal ikke... Kan man tilbage? Ja. Ja. Jeg er wilderness. Vi ved faktisk ikke så meget om den her endnu. Nej, det gør jeg. Ja, jeg ved det ikke. Jeg er lige joinet. Ja, men det... Indtil videre, så synes jeg i hvert fald, at det er en ret god server. Ja. Og du? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Hvor er det? Nej, jeg skulle ikke have med min båd. Jeg sejler bare. Båd, kom tilbage. Det er den der, får vi den der info der. Ja, vi får måske en YouTube-break efter den her video. Ja. Det er ikke derfor, vi laver den. Vi synes, at vi heller ikke har været aktive. Nej, vi har ikke været så meget aktive her på det seneste, men vi vil begynde at uploade en masse. Vi har slet ikke været aktive. Det er sådan 6 måneder siden, vi sidst har lavet en video, det var selv lavet. Ja, men altså, det er ikke bare med på, at vi optager. Fuldstændig sindssygt i dag. Ja, okay. Ikke fuldstændig sindssygt. Ja, okay. Jeg har lige fundet noget kul. Til tastatur, mand. Du skal skaffe dig et nyt tastatur. Ja. Det larmer godt nok meget. Men undskyld for museklik ting noget. Men jern! Ja. Jeg kan måske lige gøre det, så kan du høre mit tastatur meget nu? På tryk. Jeg trykker det nu. Nej, så kan jeg slet ikke høre det. Kan du høre min mus? Ja, sådan en lille smule. Ja, men det er ikke noget, man sådan, så meget kan høre på videoen. Nej. Ja, okay. Men den dejlige ejer herinde. Hvorfor skriver vi med stort? Ja, han har spurgt mig, om vi er i gang. Og så sagde jeg bare til, at vi lavede sådan en kvarter-episode.
Eller jeg tror faktisk, den kommer til at være 14 minutter eller sådan noget. Ah, scheisse. Ellers, hvis den bliver for langt, kan vi bare noget fra. Bare det med ungerne og alt det der. Og fedt, man er en med moped. Men Lukas, vi skal stadigvæk have fundet vores 10 sub special. Ja, nej, vi laver bare 100 sub special i stedet for. Ja, når vi får dem, og så laver vi noget stort. Ja. Måske, Lukas, du kunne måske komme op til mig i dag. I dag? Ja. Det kan jeg ikke, jeg er med min far med. Ja, okay. Undskyld, vi sidder og snakker om det her midt på en mini-video. Det må I lige bare overveje. Ja, jeg kan acceptere. What? Nu er jeg så der ikke er Wildlands mere. Wow! Hvad? Ja, vi finder en Giant. Okay. Måske burde jeg skrue lidt ned for lyden. Nå, det spawn det der. Lol. Jeg serverer til dig, Mads. Okay. Ikke accept nu. Jeg er lige ved, jeg er ikke så stille endnu. Bare... Yes. Der er lige min største. Skal jeg opsætte? Nej, jeg er lige lidt over på en kant. Jeg har opsættet nu. Accept nu. Luk lige efter dig. Marie. Marie, luk lige efter dig. Nej, Mads, nu kan vi ikke bygge mere. Den her vej. Why kan vi ikke bygge mere? Fordi vi skal den her vej. Kun her der Wilderness. Wilder. Yes. Ja, lang. Men hvad er klokken? Jeg ved ikke, den er 5 år. Okay, og det står. Wow, prøv lige at se her. Ja, jeg vil sejle. Det gør jeg. Det ser flot. Måske skulle vi lave et undervandshus. Ja, vi skal i hvert fald langt mod vest. At west. Jeg har noget kul og noget iron. Men Lukas han har fået sådan en server igen. Ja. Der er vi måske også optaget fra. Ej, hvor sjovt. Hvad er det, der er sjovt? Det er fordi, der sidder sådan en fugl med brød i munden oven på vores hæk. Lol. Nå, ja, vi skal nok... Det her det bliver bare første episode herfra. Fundet en bug eller en hacker eller idéer til serveren. Fundet en bug eller en hacker eller idéer. Hvad er en bug? En bug. Nå, hvad er det? En bug. Nå, en bug? Ja, okay. Så det kan sige over at lukke døren. Der er ikke bare. Nej, der er lukket bare roligt. Hvorfor? Der er en, der spørger dig med. Yep. Singing der bam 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 bam. Kunne jeg lade døren i? Lukas, prøv at høre den her larm her. Wow! Lol! Jeg skal den kylling, der Prøv at se var det der hus deroppe. der er en bygning. Ja, ikke? Ja, okay, der er en bygning. Skal vi se, om den er klædet? Det er det, jeg er i gang med. Hvis den ikke er, så overtager vi den. Men der er desværre kun 3 minutter tilbage i videoen. Ja, altså 2. Ja, okay, nu er det 2. Ja, altså vi kigger på min klokke. Nej, min båd! Det er lige meget på stykker. Nej, men det er ikke det. Jens. Det er ikke claimet. Fedt, claim det. Nej, hvorfor claim det? Fordi Jeg jeg har har... den anden i kisten. Ja. Nej, det er allerede.
Nu skal vi bare ikke bo her. Hvem bor her? Ingen. Andras smukke seng. Hvad må du? Lukas, vi kan bare... Kan vi ikke bare overtage det hele? Nej, vi gider ikke bo der. Det er mega grimt. Ja, der er noget. Vi tager City. Du har ikke nogen diamond, vel? Nej, jeg har ikke nogen diamond. Hvor er du henne? Au. Jeg er lige her. Og de har en mine. Ja, den er ikke noget. Det er det sagt. Det her, det synes jeg er fedt. Men jeg tror bare, vi skal sige farvel nu. Der er ikke meget andet at nå. Nej, vi siger farvel. Det er alt for første episode inden for Danish PvP. Og der vil være IP i description. Så pøj. Ha' det godt. Ha' det sammen. Bye. Bye.